håber, at der ikke kommer i jeres bevægge. Du skal ikke gøre noget særligt, du skal bare lege. Ligesom. Og hvis du så lige fortæller, hvad det er, du gør? Jeg hælder vand på, fordi for at få noget køling på det her. For når vandet fordamper, så skal det bruge en masse varme. Så det vil sige, at under neden af det her, der bliver det så koldt. Og jo højere temperatur der er, jo hurtigere det fordamper, jo køligere bliver det under neden. Så derfor så gør vi det på den måde. For jeg har ikke køleskab til det hele. Jeg har noget af det køleskab her, men ikke det hele. Sådan gør vi. Hvad sker der, hvis det bliver varmet op? Jamen, det bliver jo alt for flydende så. Og det er det ingen grund til, det bliver. Noget af, at det vil sætte sig igen og blive fast, men det meste af, det vil nok blive for flydende. Så det er vi ikke interesseret i. Derfor gør vi det på den måde her. Oh, and the saints.
Thank you.